My name is Maximo. Maximo? The man who walks with death. What's that? You're late, Grim. I always show up in the end. Hey, buddy, it's been a while. Good to see you too, Grim. Hvad nu, hvis din bedste ven var døden selv? Altså komplet med et dødningehoved, en sort kåbe og en meget skarp læ. Tænk på, hvor sjovt det ville være at introducere ham over for nabolagets møgeunger op til fastelavn. Dette er den meget urealistiske situation, vores ven Maximo befinder sig i. For han dannede nemlig i det forrige spil Alliance med døden selv, som i det her spil hedder Grim. Og det er han fandme også. Who would dare do such a thing? You're free now. Men nu er der en ny trussel. En fjende, som indespærer uskyldige sjæle og bruger dem som brændstof til sine fæle maskiner. Og det er ikke en plan, der just behager manden med læen. For han står nu og mangler sjæle til dødens rige. Maximo, en trofast ven som han er, trækker endnu en gang i de hjertemønstrede underhylder for at sparke noget seriøst mekanisk røv. Heldigvis har Capcom set lyset og reduceret sværhedsgraden, og dermed også frustrationsfaktoren, hvilket betyder, at venner og bekendte ikke længere behøver at holde 20 meter sikkerhedsafstand hver gang du spiller. Nu kan de nøjes med 10 meter. Maximo vs. Army of Zen er et meget mere velstruktureret og ligetil platformspil end sin forgænger. Kontrollen er sådan set som den plejer, men du behøver ikke længere være en koffeinfodret superjapaner med psykopatreflekser og bonghår for at komme igennem en bane. Men du kæmper desværre ikke længere mod de levende døde. Army of Zen er en flok robotlignende væsener, så de nuttede skeletter fra de sidste spil er intet sted at finde. De hviler sikkert 4 meter under jorden. Oh, hello, can I help? Die, foul creature! Ow, stop! Oh, no, not the face! No, not the face! Hey, you big jerk! What do you think you're doing? I'm destroying the evil Gearmaster! Men så kan vi til gengæld trøste os med, at vores tøffelhelt i underbukser denne gang har mange flere bevægelser og våben til rådighed. Og de mønter, du ser rundt omkring, er der faktisk af en praktisk årsag. Dem skal du bruge til at købe nye destruktive moves og udstyr fra de skrækslagne købmænd i hver bane. Ja! Og det med at redde folk er et gennemgående tema hele spillet igennem, for i hver bane finder du både bønder, landsbytosser, ungmøger og diverse andre karikerede middelalderpersonligheder, som vil belønne dig med en gevinst, hvis du altså når at redde dem, inden de får deres røv skåret i laser, Freddy Krueger style. Lord Bane, but I haven't finished my research. You have had more than enough time. Hey! Watch the manhandling. Grafikken holder stilen fra det sidste spil, men den er mindre og spooky og går mere over i noget, der ligner Ringenes Herre. Du bevæger dig rundt på et stort kort fra punkt til punkt, hvilket fører dig igennem alt fra brændende landsbyer til udtørrede oceaner. Banerne bliver progressivt større og større, men er meget varieret i deres udseende. Dog savnede jeg flere forskellige fjendetyper, for du begrænses til at nakke horder af metalskabninger. Og de måtte da godt lige have smidt et par zombier eller et par skeletter ind i mængden. Det er jo trods alt seriens varemærke. Sommetider kan spillet godt blive ret hektisk, når du omringes af op til 5 eller 6 fjender på én gang. Men så kalder du bare på din gode ven Grim, og i få sekunder styrer du faktisk døden selv. Ja, den knoglede majtærsker pløjer igennem fjenderne en efter en, indtil der ikke er nogen tilbage, og det er faktisk en fortræffelig idé, som jeg aldrig før har set i et spil. Spillet er pænt langt, især hvis du vil gennemføre hver bane med 100%. En bedrift, som kræver mere tålmodighed end selveste Dalai Lama. Men det behøver du ikke at gøre, medmindre du er masochist. I sidste ende er Maximo vs. Army of Zen et sjovere, flottere og generelt bedre spil end det originale. Hardcore gamere vil måske savne den umenneskelige sværhedsgrad fra det forrige spil, men alle andre kan ånde lettet op og gå ud og købe det her fortræffelige platformspil i ro og mag, uden at skulle bekymre sig om, at pacemakeren går i stykker i et Homer Simpson-agtigt raserianfald. Are you familiar with the term fight or flight? Here's your chance to do both. Maximo!